Til den her video. I dag skal vi lave en fem ting, eller en gæt fem ting om mig. Jeg har skrevet fem ting ned, Ludvig har skrevet fem ting ned, og Ludvig skal så gætte de fem ting spørgsmål om mig og omvendt. Hvad er min yndlingsret? Det er madpandekager. Er det ikke? Skal jeg tænke på. Jo, det er rigtigt. 1-0 til Ludvig. Sådan. Okay, hvor gammel er min oldemor? Det ved jeg faktisk godt. Det er 100, hun er 101 år gammel. Nej. Er hun 104? Lige om lidt. Er hun 104? 104 år gammel. Hun har fået brev for hun har fået brev fra dronningen. Okay. Så er det din tur. Det er chokolade på min lukker. Ja. Så er det dig. Hvad er min yndlingsfarve? Det er rød. Du må kun vælge en. Okay, rød. Nej, det er forkert. Hvad så? Det er grøn. Eller blå. Grøn. Nej, det er ikke. Jo, det er grøn. Okay. Vi skal stadig give noget til dig. Ja. Skal lige sørge for, at det ikke... Okay, hvad kalder vi om min første bamse? Det starter med H. Det var en hund. Det er en hund. Kan man tænke mit fod her? Okay. Det var en hund, vi ville lov. Jeg sagde, den startede med H. Ja, uff. Nå, nej. Hans. Nej. Okay. Hunni. Ja. Hvor gammel var jeg, da jeg startede på fodbold? Præcis, da vi meldte ind i fodboldklubben. Okay, jeg gætter, og jeg har ingen anelse. 3 eller 4. Er det dit endelige svar? Ja. Okay, det var 2. Ej! Men jeg legede bare på den der legeplads, og så noget i starten. Men står den stadig i 0 til dig? Ja! Gør det ikke? Jo, den gør sgu da. Okay, Nå, ja, det er din tur. Hvor mange gange har jeg været i Thailand? Det er fandme mange gange. 12! Nej, sgu da. Er det 11? Nej. Ej, det er meget mindre. Ja, men du har allerede svaret forkert. 7? Nej. Hvor gange har jeg været? Jeg har været i Thailand 6 gange. 7, det er sgu tæt. Okay. Er det min tur? Ja. Hvor var vi henne? Du er sikkert... Du har ingen idé. Hvor var vi henne på min første ferie, da jeg var med min familie? Italien? Nej. Hvor? Kreta. Jeg har lige spurgt min mor om det, men... Okay. Hvem lurer? Hvad er det selv? Hjemme der burger? Nej. Hjemme der pizza? Nej. Hvad er det her? Bestil pizza! Hvad? Okay. Jeg gælder den her, jeg ved det. Du må ikke få din telefon. Nej. Hvor mange subscribers har jeg på min egen YouTube-kanal? Carlis TV hedder den. Okay, du har... Jeg tjekker lige selv. Så er jeg var smuk. Okay, hvad er det? Jeg gætter på, at du har... 13. Du så det. Nej, jeg gjorde ikke. Gjorde du det? Var jeg 13? Det var 14! Nej. Det var 13. Okay. Det var 13. 2 point. Hvem er min yndlingslegende? Fodbold? Ja. Pille? Roberto Carlos? Nej.
Bowser. Nej. Du spiller Force Master. Og jeg ved godt, det er en dum position, men... Ja. Trollmand? Ja. Smile? Ja. Ja, Trollmand! Hold da kæft, vi kan ikke spille med straf egentlig. Kan vi ikke lige rigtig gennem hinten lige, så redigerer vi lige det der. Straffe? Straf. Jeg skal straf. Straf. Jeg tabte. Hvordan så er det, du står der? Okay, så er det blevet tid til at lave Carl Emils drink. Det bliver sgu ikke. Carly, han er derinde lige nu, og han ved ikke, at jeg gør det lige. Lave sådan en lækker drink til ham. Han, jeg vil ved med, at han begynder at ture. Ikke noget! Okay, så er det så blevet tid til, at han skal drikke den her skønne drink. Ej. Så er det så blevet tid til, at han skal have sådan en lækker drink. Nej, men du skal drikke mest. Åh, jeg trænger at kigge. Jeg har ikke lyst til at kigge. Jeg kigger ikke på det. Okay, jeg kigger på det. Voila! Vi... Okay, og du skal altså også hente din bælge. Han skal også spise det der. Far! Skal du spise noget? Ja. Ej, hvor er det fint. Åh, det her det bliver dejligt. Du kan ikke give dig en anden måde, hvor jeg er godt. Nej. Jeg gider sgu heller ikke finde en bælge. Jeg bruger mig lidt. Fuck det, mand. Det er da sikkert også, hvor jeg har brugt noget rigtig grov noget. Det der... Ej, ad! Så bare har jeg jobbet sig. Du skal drikke af det, og så skal du også spise nej, det. Nej, jeg skal ikke spise. Jeg drikker det. Okay. Og så skal jeg have det ned i halsen. Smagte det godt? Ja. Ej, det gjorde du ikke. Ej, hvor du kom. Ej, for... Ja, det kommer fra væk, eller? Du skal stadig drikke noget mere af det. Nej, jeg tog noget af det. Du skal fandme drikke mere, Karin. Du rømmer. Drik mere. Ritzen skal sidde på. Du skal drikke... Det kan være, de har briller på. Du skal drikke lidt... dem her på Hulsk, kunne man sige, hvor jeg ikke om at græde. Drik lidt mere. Jo. Drik det. Sådan går det, når det er, man er så dårlig til at gætte. Hvis jeg tager mere af det der, ikke? Så jeg ikke knikker mig. Jamen, så skal du have lidt mere. Det er sjovt, jeg gør det bare for, jeg gør det for seende skyld bare. Ja. Jeg brækker mig med det der. Jeg brækker mig. Hvis ikke jeg gør det, så bliver jeg fandme skuffet. Jeg skal have noget vand. Og jeg tager det her tyske glas. Okay, han tager det legende glaset. Ja, kom Carly. Så hælder du mere vand op, hvis det er, du... Ja, jeg tager bare noget vand nu. Eller noget, jeg laver. Kom så. Det er så Carlys mad.
Det får han morgen, middag og aften. Morgen. Det er fordi, det, han er den hund, som alle ønsker. Hvor ligger det? Hvor ligger det? Der! Men du skal stadig drikke mere af det. Nej, jeg skal kraftigt ikke. Drik nu med, og så spis noget af det. Ja. Spis noget. Ja. Ej, se. Se. Hvad vil du se? Sige hej, så ser han det. Ja, det bliver også ikke, fordi vi øver det bare 10 minutter, men det bliver jo sindssygt. Sige hej. Nu er det også bare... Sige hej, Valde. Nå, men tak fordi I så med. Carly, han blev sgu lidt ked af det. Han, jeg tror, han knækkede sig. Ej, undskyld for den der sol. Men Maja, Valde, han vil gerne sige farvel. Farvel alle sammen. Tak fordi I så med. Like og subscribe. Hej hej.